jeg savner Danmark så meget. Det er helt vildt. Og det værste er, at jeg mistede en koncert. Jeg skulle rigtig være med. Men jeg nåede ikke at komme. Eller nu er jeg i Norge. Og når jeg ser de der videoer, så bliver jeg ked af det. I can see the world fading to black. Jeg savner mine venner i København. Jeg savner også Ibs og sådan. Og Sæt. Ja, jeg savner faktisk at lave lidt musik. Jeg får lavet lidt her, men ikke så meget. Jeg kan ikke indspille min egen sang, men jeg kan, du ved. Være i liv, du ved. Finde på sang, finde på beats. Nogle handler om Nørrebro, nogle handler om Norge, nogle handler om Danmark, nogle handler om ting, forskellige ting. Sæt. Hallo? Hvad så, Kimo? Hvad så, Sæt? Hvad så, er du faldet lidt tilpas over i Norge? Ja, nej. Ikke helt da. Men hvordan var koncertet? Det var fedt. Det var rigtig fedt. Det var ærgerligt, at du ikke kunne komme med. Det var rigtig fedt, hvis du var med. Men, ja. Tror mig, det bliver rigtig sjovt, når du kommer. Ja, det så. Hvornår er den næste, der? Koncert? Næste gang? Ja. Altså, lige nu, vi har jo ikke nogen fast koncert endnu, men vi skal jo holde det der awards show. Der tænker vi nemlig også at putte en koncert ind over der. Ja. Yeah. Vi er i gang med at få det op, og du får at vide lige så snart, at vi ved, hvornår awardshowet er. Så ser vi, om du har mulighed for at komme herover og træde. Ja, jeg fik lavet en aftale med min mor, at jeg fik lov til at komme over. Fedt, men det er godt at høre. Jeg glæder mig også til at se, hvordan det er, du optræder, fordi din sang den er altså blevet rigtig god, og de andre, der gik det rigtig godt. Så jeg glæder mig til at høre, hvordan det er, når du kommer til at optræde. Jeg tror, det bliver rigtig fedt. Men skal vi sige det, Kimo? Ja. Skriv til mig, hvis der er noget, og jeg skriver eller ringer til dig her. Lige så snart jeg ved lidt mere. Vi ses, Kimo. Vi ses. Jeg håber, jeg kommer med til den næste koncert. Jeg tænker mig at øve rigtig meget. Hvorfor er du ringer mig op? Hvorfor er du skør non-stop? Hvorfor er du skød non-stop? Jeg kan se på din smil, du vil have mig tilbage. Jeg kan se på din egen, du vil have mig. Jeg kan se på din smil, du vil have mig tilbage. Jeg kan se på din egen, du vil have mig.